Hej, i dag har jeg bevæget mig på Trøjborg i Aarhus, hvor vi er tæt på universitetet, skov, vand og et hav af specialforretninger nede på Tordenskjoldsgade. Vi udlejer 161 lejligheder, en størrelse fra 34 til 74 kvadratmeter, 1-3-værelses, hvor de 3-værelses er delevenlige. Lige nu befinder vi os i det gårdmiljø, som er tilknyttet ejendommen, hvor man har plads til at sætte sig ud, når solen skinner, have nogle hyggelige stunder. Hvis man har en bil med sig, har man mulighed for at leje en p-plads i kælderen under os. Vi tager 5 hurtigt, hvorfor du skal vælge en lejlighed her på Trøjborgvej. Det var en super attraktiv placering i Aarhus. Nummer 2, der er kort cykelafstand til Aarhus Midtby. 3, alle lejligheder er lyse, moderne og velindrettet. 4, man får alt i hårde hvidevarer her. Det vil sige, i køkkenet finder du køleskab, fryser, M-head, induktionskogeplader, opvaskemaskine, og derudover har man en kombimaskine til vasketørre. 5. Vi har et fedt gårdmiljø, og vi har parkering lige ved døren. Kom med indenfor, så skal jeg prøve at vise dig en lejlighed. Afhængig af hvilken størrelse af lejlighed du kigger på, så er der enten 1 eller 2 værelser. Alle lejligheder har lyst køkken med inventar fra Invita af og masser af skabsplads. Stort set alle lejligheder har en altan tilknyttet lejligheden. Lad os lige prøve at gå ud på hinanden. Som I kan se, har altanerne en god størrelse. Der er endda plads til lounge-miljø, hvis man vil det, og man har udsigt til en skøn gård. Lejlighederne her henvender sig til parret, singlen, familien, den studerende, som ønsker at bo på skønne Trøjborg. Tak fordi du så med.